Ja, Peter. Ja, goddag, det er Arne. Ja, dag. Jeg kan forstå, at du står og mangler en pianist. Ja, det er rigtigt. Det ville være noget, jeg kunne klare, hvis det skulle være der. Ja, du, det er du simpelthen. Det er jeg. Ja. Jeg kan spille lige, hvad det skal være. Nu ved jeg ikke, hvad du vil have. Ja, men det er jo sådan, jeg ved ikke, hvor meget du ved om, men det er jo de her tre jobs, det drejer sig om, hvor... Som jeg kommer til at sige, altså, som jeg ikke kan alligevel. Altså, det er jo... Hvor det er jeg så skulle gå ind og simpelthen erstatte dig som pianist i bandet? Ja, men ja, altså, det er jo sådan noget... det er sådan noget baggrundsmusik, det kan ja, være ja. Lidt... Jamen, det kan jeg godt klare dig. Altså, du ved, det er sådan noget jazz, et eller andet... Ja, fordi... Det kunne være... Nu sidder jeg lige ved klaveret. Nå, du sad lige ved klaveret? Nå. Nå, det er sådan noget der. Ja, men det, altså, det kan det være. Ja, det kunne være så meget. Altså, jeg har den her. Du kan lige prøve at høre. Hopla, sådan der. Ja. Jo, men altså, det var da bestemt en mulighed. Måske bare det sådan det, måske det kunne holde sig lidt med i baggrunden. Ja, du kan lige prøve er det noget i den her stil så? Ja, det samme er det ikke det? Så tror jeg lige vi fik den fik den rettet ind da. Det var jo lidt det samme, kan man sige, men altså det ja. Kan være. Ja. Jamen så hvad du vil have så? Så sig, hvad du vil have. Ja, men altså det, nu spiller jeg jo lige, for det kunne jo være lidt sådan, måske lidt mere jazzagtigt, lidt ja. Sådan mindre. Prøv lige at høre den her. Ja. Ja, den er god, den der. Den er rigtig god. Men den har vi hørt. Ja, men det er noget, jeg har forberedt til dig jo. Ja. Jeg ved ikke, altså det kunne jo godt være, at måske, at du ikke, jeg ved ikke, om du er sådan den helt rette stil, hvis det skulle være et eller andet. Nå, så okay, så er det med stilen. Ja, det er jo, jeg tænker bare på, at måske de gerne vil høre mere end en. Ja. Mere end en sang. Jamen, altså. Det er noget, jeg kan rette ind, da. Nå, ja, det er fint. Sådan der. Jeg tror ikke, der er nogen... Så er der fest i gaden. Ja. Som vi plejer at sige. Ved du hvad, jeg tror ikke det lige er noget for dig. Jeg har faktisk lidt travlt, så ved du hvad, jeg er ikke sikker på at det lige er det er nogle lidt andre jobs end lige det der måske. Ja. Så måske den her. Nej. Ved du hvad, nu det er virkelig ikke tid til mere nu. Hallo. Nu stopper du lige med det der. Hey. Sådan der. Hey. Hva? Nej, nu gider jeg ikke høre den mere. Nej. Jeg smutter nu. Du skal men, ikke smutte dig. Tak fordi du ringede. Du kan lue. Jamen, jeg vil gerne have det her job. Jeg har brug for det. Ja, men jeg tror også... Nej. Ej, stop. Stop. Ja. Farvel. Sådan der. Du skal ikke bare lægge på dig. Nej, jeg lægger ikke på, men så stop med at spille. Ja, okay. Stop med spil. Ja. Ja, det er orden. Så ja. Snak med de andre om det. Dem du spiller med så daglig. Ja, ja. Det snakker vi om, ja. Du kender dem godt, Jan og Michael. Ja, det er rigtigt. Dem skal du lige, fordi det er dem der har bedt os om at ringe til dig. Det er din telefonjob. Goddag. Ja, goddag. Vi laver lidt sjov med dig. Ja, det skal jeg love for. Jeg skal hilse fra din bassist og trommeslager, tror jeg. Ja, det er udmærket. De siger, at de plejer at have problemer med at finde vikar til de jobs der. Ja, men det kan du så være jo. Ja, det kunne jeg da godt være, ikke? Det kunne det i princippet godt være, jo.